Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Skechers. Her har vi fat i en super smart sneakers, lavet den her flotte grå-sorte farve. Den er strikket i et stykke, så den er dejlig blød at have på, og med snøre, så den kan tilpasses fodens bredde. God fast hælkam. Såler, der er meget lette, meget bløde og stødeabsorberende. Der sidder lige gummi her på det sorte, og ellers er resten en letvægtssåle. Indvendig memory foam såler, som former sig efter foden, når man går, og dejligt stødeabsorberende at have på. God idé lige at imprænere den inden brug med en god tekstilimprænering, så man beskytter skoen. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.